Hvordan er det at være soldat? Og hvordan kan man lære noget om det? Hvis du gerne vil vide mere om, hvordan det er at være soldat, så kan du komme i erhvervspraktik hos den Kongelige Livgarde. Vi har ledige pladser i uge 9, 10, 11 og 15. Hvis det har din interesse, skal du kontakte din skoles uddannelsesvejleder og bede dem om at få skrevet jer op til praktik.